alle sammen. Velkommen til vloggen. Det er fjerde vlog her på Færøerne. Vi står her foran Gásadalur. Måske en af de mest ikoniske vandfald her på Færøerne. Vi har en sidste dag i dag. Vi skal rundt og se nogle fede ting. Nu vil vi i første omgang lige få nogle gode billeder. Og senere skal vi faktisk også lave en super sjov taste test på noget færøsk sodavand. Så det bliver lidt senere. Men lad os komme i gang med vloggen. Okay, jeg har stadig 48%. Jeg har været helt over på den anden side. Helt der. Fucking ud har han været. Nu er nok den sygeste pilot, jeg kender. Kom her. Fandme sejt, det der. Det var lige Jesus tegn. Den overlevede. Vi synder på den her tur. Og en lille rejseguide til det her sted, hvis man ikke gider at gå helt derud og bare vil se det fra et rigtig, rigtig pænt udsigtspunkt, så har jeg lagt Google Maps link ned i beskrivelsen, så kan I altid finde det her sted, også hvis I har en drone og ja, slet ikke gider at gå det der lange stykke, så kan man faktisk se det rigtig, rigtig flot herfra. Så link ned i beskrivelsen. Så er vi kommet frem til Trinippe her, og der kan I se, der er en træn her. Man ankommer, og så betaler man 200 kroner for at komme ind på området. Til gengæld så har de sørget for sikkerheden her, og der er en tydelig vej, man skal gå af her, og så er der også fri adgang til toiletter, så det er faktisk meget godt. Men ja, vi skal gå hele den her tur. Jeg har gået den med footet, men Jakob vil meget gerne se det, så jeg synes også, det er rigtig flot. Jeg vil godt op og lave nogle flere billeder derop, og jeg skal også lave noget til den her reklamefilm, jeg er i gang med, så vi vil til at gå derop af. Kalsøj, baby! Så er vi i gang. Kom bare, du. Jeg tror, det er ham bagved, der skal. Nå. Der var tre med i dag. Det var ikke mange. Det var ikke mange. Den vridsede lige. Men de angriber ikke, de er for det meste bange. Eller vi har i hvert fald ikke oplevet nogen angribende får endnu. Endnu. Angribende fugle, men ikke får endnu. Ja, det var fuglen, det var vildt. Ja, det var lidt vildt. Åh, den lyder hæs. Åh, det er babyen, der kalder, den kalder på. Så kommer babyen. Så kommer moren. Mor foran og far bagved. Genforening. Titanic-musik. Nå. Så er vi på vej op mod Kalsøj Fyr igen. Vi ville rigtig gerne se det her fyr, sidst vi var deroppe. Der var der simpelthen så dårligt vejr. I kan måske huske den første vlog. Men nu ser det faktisk rigtig godt ud. Der er plankt op. Jeg tror personligt, at nogle af de skud, vi får nu, det bliver måske nogle af de bedste på turen her. Og det er vores sidste dag, så det er bare helt perfekt. Det bliver en perfekt afslutning.
Ja, jeg skal lige have vejret. God stigning her. En af de hårdeste hike, vi har prøvet den før. Så nu har vi allerede gået 12.000 skridt på trælinep her. Og så er det altså hårdt lige at smide sådan en oveni, men nu er det sidste dag. Så vi skal lige opleve det hele. Så venner, så kan I fornemme, det var her vi gik sidst. Og jeg lige sat på, så skal vi gå, og så deroppe er fyret. Så vi hele vejen hen. Så er vi kommet frem, og prøv at se, fyret er her. Det er lidt, så har vi tænkt os at gå derud og lave nogle droneoptagelser, fordi så får man den her klippe i baggrunden med fyret, så perspektivet bliver rigtig, rigtig godt den vej fra. Det sjove var, at da vi var heroppe, vi kunne slet ikke se, at man kunne gå videre ud her. Jeg kunne godt fornemme på billedet, at der var et eller andet galt. Det var ligesom om, at det ikke helt passede, hvad man havde set på billeder. Men i hvert fald, nu vil vi prøve at se, om vi kan komme længere ud her. Der går også en god sti, så det vil vi gøre nu. Ej, det er så sindssygt det her, Jake. Det er for vildt. For fanden, mand. Det kræver altså lidt overvindelse lige at gå over det stykke. Man kan se, at man skal gå her og så ud. Men der er sikkert, altså man kan se, der er folk, der er gået før. Der er en sti, og ja, en sikker sti, så det er helt fint. Og der er forover det hele. Forud. Hvad så er det her, drenge? Hvad er så, drengerøv? Hvordan skal den? Går det? Skal I med i byen? Skal I med? Det ved jeg ikke. Jamen, vi ses. Ja. Så blev det til 2 hike i dag. Næsten 20.000 skridt. Puh, ja. Det kan mærkes. Det er godt. Vi får noget motion. Det svarer til, ja, hvad er det? 12 km. Okay, det er jo ikke engang så slemt faktisk, 12 km. Nej, det lyder bare meget, 20.000 skridt. Det kan også gå meget op og ned, så du husker. Det er rigtigt, ja. 77 etage. Er vi de eneste? Hva? Er vi de eneste? Ja, plus de to. Ja, okay. Så jeg kom hjem på færgerne. Det blev tid til at smage på nogle sodavand. I starten af vloggen, der fik jeg lovet, at jeg ville smage på en masse forskellige. Og jeg har simpelthen købt en masse i supermarkedet her, som forskellige jeg lige kunne finde. Dem er jeg lidt spændt på at smage. Den første her, jeg tænker at prøve at smage, det er en, der hedder Hawaii Dream. Og den kommer fra noget, der hedder Færøya Bjør. Uden bare sådan noget citronvand eller sådan noget. Det smager meget godt. Det smager bare sådan noget ananasvand. Frisk smag i det. Så er der den næste her, en Siso Exotic. Det må være noget lignende en Fanta Exotic eller sådan noget. Det her, det er en god overgang. Det kan jeg mærke. Ja, Fanta Exotic umiddelbart. Lidt sødere, meget sød sodavand, synes jeg. Jeg tror, det er, fordi jeg er vant til at drikke lejesodavand, så smager det så sødt. Men den smager også rigtig godt, synes jeg. Jeg går lige en vinder til sidst. Så kan vi prøve den næste her. En umiddelbart bare sådan en hindbærbrus, den er også fra det her. Færøya Brø. Og jeg er en syg farve alligevel. Prøv at det er en 99'er, den her. Den smager meget af hindbærbrus. Så er der næste her. En sportsdrik. Også det her Færøya Brø. Ja, hvad ved jeg. Faktisk kun det lignende smag, kunne man forestille sig. Okay. Ah shit, nu er der lige lidt tilbage af min hindbærbrus i der, så derfor den har den farve her. Det smager ikke så meget, synes jeg. Den er lidt kedelig udenbart, synes jeg. Så er det de her Sisu. Jeg synes, man ser de her Sisu-reklamer ret mange steder på Færøerne. Jeg kan se den her en light sodavand, så det er helt sikkert meget mere mig. Jeg drikker altid light sodavand. Spændende. Også en rigtig sød sodavand. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg skal kåre en vinder af de her mange forskellige sodavand her. Jeg tror, jeg går med den her Sisu Exotic her. Jeg synes, den havde en rigtig, rigtig god smag.
Jeg synes helt klart, at det her er den bedste sodavand. Den smager rigtig godt. Den giver jeg 4 ud af 5. Ikke min yndlingssodavand. Der er kun en, og det er Pepsi Max. Men ja, jeg vil runde den her tur af fra Færøerne. Jeg har som sagt kommet hjem til Danmark her og sidder hjemme hos min kæreste. Jeg håber, I kunne lide rejseserien. Der skal nok komme masse mere med rejse her den kommende tid. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig godt. Hej.